Tøsestory, en film lavet af Line og Ida, Lyd. Line, Maria, Rune. Louise, Camilla og Ditte. jeg skal have mega meget tøj med. Jeg skal rejse til fremtiden. Jeg skal have 5 kufferter med. Nu er vi på vej til portalen. I skal den der vej. Her kommer vi i fremtiden. Hvordan er det, I ser ud? Hey baby, kommer du fra fremtiden? Ja, det kan du lige tro, skatter. Jeg synger lige en lille sang. Se mig. Jeg er blevet efterladt, og nu synker jeg ned i planeten. Jeg har aldrig rigtig kunne lide min datter. Hvor er jeg? Jeg er fremtidens største kæmpe. Er den her der? Ja. Sikke nogle underlige ting, der er her. De er mega store og udvalgte monstre. Jeg tager lige på McDonald's, så tager jeg hjem. Store kæmpe. Du kan da ikke bare forlade mig sådan. Nu er jeg tilbage, så håber jeg, at de kommer og henter mig. Farvel, folkens. Nu flyver jeg hjem. Farvel.